Du har haft en god tur her til? Ja, det var ordentligt fett. Det var ordentligt stort tur her. Det er ikke så jeg nægt for folk, så det er ordentligt stort lidt. Er du very fair? Nej, det første var jeg være ungdomstur, så ordentligt godt. Men det var ordentligt. Ja, det var helt fantastisk. Jeg ser vel et tiltak. Det er Kan I to over arbeid? Hvordan tar vi det? Det var Joy, da jeg var sendt mig afstoppet. Det var det sinds net at bede vi, men kveld det mer løyver, og det gjør faktisk det at arbeidet er faktisk utrolig stort. Det gjør bare det at det er mega vi på det, og tiltaket er helt utrolig godt. Det er aldrig helt sikkert. Hvad er det bedste av turen nu? Ja, det er riktigt svært på, men jeg skal sige, at folk er glade, og folk er vi på det, og alt er bare godt. Altså, ja, det er godt. Hvad er det vi næste ferie, hvis der er næste år? Nu er jeg sådan gammel nu, men jeg vet ikke, jeg får så ikke. Jo, altså, han er fisk for løgner vi en ordentlig ungdomstur her, der handler om bare å ha det stått løp. Og jeg tror det er utrolig godt å gjøre i hvert fall, så hvis det er på samme måte neste år, så kan jeg vite, jeg har i hvert fall gått noe til det. Ja, det er pyrre da. Det er utrolig stått løp. Det er troligt å si hva det er det beste, men sånn det er super at vi har stemt med sin beste vikkelton, og ha det feit. Så det er til allerhelst det feiteste turen. DJ Ventlebo, du har spillet ombord. Hvad synes du om stemningen? Fantastisk. Altså, det er jo sindssygt at se så mange mennesker, som bare fuldstændig slipper hæmningerne og giver det gas. Altså, det er fantastisk. Har du spillet ombord på Nørrene før? Nej, aldrig. Det er første gang. Vil du tænke dig at gøre det igen? Ja, altså det er lidt ligesom at tage sydpå. Jeg har spillet sydpå før, og det er jo altså, det er som om folk de glemmer alle problemerne derhjemme og bare tager afsted og bare fuldstændig giver den gas. Altså, det er uden sammenligning det fedeste. Det er det. Sådan er det også i dag. Sådan er det så i dag, ja. Der er det. Du skal spille igen om lidt. Hvad forventer du? Jamen, tror jeg egentlig, jeg forventer det samme som i går, at folk bare ligesom kommer og siger, men nu skal vi bare slippe hæmningerne, vi skal bare drikke os i hegnet, vi skal bare hygge os og have det sjovt med hinanden, og det er fantastisk. Det her oplever man ikke på ret mange diskoteker i Danmark. Der er det som om, at man er lidt mere snobbet. Her er det som om, at alle hæmningerne bare er lagt til side og siger, nu skal vi have det sjovt, og selvom vi kender hinanden, så skal det bare, vi slipper bare alle hæmningerne, der slipper løs, og det er fedt. Det er super fedt.